Inge, skal vi to se, om vi kan finde en lille sød sang, som mor gerne vil høre? Hvad for en tror du, du mor helst vil have, du skal synge for hende? Ja, skal vi så ikke sige, at du synger den? Kan du huske den? Ja. Nå, så prøv at synge den. Lad os høre. I Østen stiger solen op, den spreder guld på skyen. Går over hav og bjerget tak, går over land og by. Den kommer fra den farver, fys og paradise lå. Den bringer lys og liv og lyst til stor og til små. Den hilser os endnu, så små far i den små øvrød. Hvor træet stod med evig frugt, hvor livets vel udflød. Ja, det er jo en forfærdelig masse vers. Dem kan vi da ikke nå at synge alle sammen. Tror du? Nej. Nu skal vi så ikke synge lidt af den her, som mor også godt kunne lide? Hvad var nu det, den hedder? Den der? Jeg er træt og går til ro. Kan du synge lidt af den? Ja. Prøv at synge på vers af det. Lad os så høre, hvordan den er. Jeg er træt og går til ro. Lukker mine øjne to. Fædre, se med kærlighed til mit lille ringe ned. Har i dag jeg, kære Gud, sønne imod dine bud. Vær mig nødig, vær mig god, slet det ud for Jesu blod. Jeg synes ikke, din stemme er rigtig ren i dag. Skal du huske lidt så? Nej. Nå, så prøver vi næste vers. Se jo herre til at se, og som har det samme sind. Se du Gud din engel her, om alverdet fjerner nær. Så sidste vers, ikke? Så de syge hjerter de lukkigt trætte øjne i. Giv os alle fred og ro til vores Herre Jesu tro. Det var fint det der. Nu ved jeg ikke, om vi kan nå at synge flere vers på den plade der. Men så kan det være, at vi får lejlighed til at sige noget mere på den anden side pladen. Hvad skal vi så tale om, når vi kommer om på den anden side, synes du? Jeg synes, at vi skulle snakke om sommerferien. Om sommerferien? Nej. Jamen, det er jo så længe siden. Om ferien over i København. Når du tænker på efterårsferien? Ja. Skulle vi så ikke tale lidt om efterårsferien mere? Jo. Hvad? Hvad har du oplevet over i København? Jeg var ude at se min lille nyfødte fætter. Nå, hvad synes du så om ham? Han var sød. Var han det? Han blev sødere for hver gang jeg så ham. Nå, sig mig en gang, hvem synes du han ligner? Master Inger. Hvad synes du i grunden, der var det allermorsomste, da der var derovre? Hvad var det morsomste? Jeg synes også, det var sjovt at være ude hos Bodil. Ude hos Bodil? Ja. Jamen kære, der nåede jeg slet ikke at komme med ud. Jeg så ikke lille Bodil. Hvordan var hun i år? Var hun sød? Ja. Synes du det? Lagde du med hende? Ja. Nå. To gange, og så var du ude og gå en tur med hende, ikke? Ja. Nå. Hvad mere synes du, der var morsomt derovre? At køre ude i dyrehaven. Ude i dyrehaven? Ja. Nå, da vi var oppe og køre i chabangen derude? Ja. Så du noget ude i dyrehaven? Ja. Hvad så du? Det var en stor hundhjort hen ved vognen. Så sagde mor, at han skulle slå med pisken, men den rørte sig ikke. Nå, den rørte sig ikke? Det kan være, at han har været bange for os, tror du ikke? Det er nok det, der har været galt. Hvad synes du om at komme i Zoologisk Have i København? Det var sjovt. Ja, så var det sådan dejligt vejr, vi var i, da vi var derude. Nej, det var regnvejr. Der var regnvejr. Hvad mere var morsomt derovre? Det var også morsomt at være ude og køre i tog. Nå, køre i tog. Ja, der var der så meget andet, du mor derovre, var det ikke? Vi var også kommet i biografen sammen med lille Lisbeth, ja, synes du ikke? Det var også sjovt. Og så da vi var oppe hos Olfar, det var der også morsomt. Kan du huske, hvad sagde vi og sang oppe hos Olfar? Kan du huske det? Lad os høre en af, kan du synge nogen af Olfars sange? Lad os lige høre en gang. På grøn klæde bakke, sagde Hjalmar, og sang, de afskedens time var nær, mere nær. Han skulle fordrage til fremmede land og kæmpe i fjernenes her. Ja, så skal vi have den her gode gamle, du vinder, som Olfar altid synger. Du vinder den her med drengen, som du gav mig. Ja. Lad os få den. Og drengen
drengen, som du gav mig med det sorte krøller. Og drengen, som du gav mig med det sorte krøller. Han er nu voksen bliven, halleluja, halleluja bliven. Han som en yngling så i 14 lange vinter. Han skrev mig eget ord. Min ven kan du i rinter, halleluja, halleluja rinter. I som du mig svor. Nå ja, der snød du lidt i andet vers, men det plejer du jo gerne, når du synger den. Men så kan du tage og synge den næste, du ved, og den om jægeren. Kan du huske den? Ja. Nå, lad os høre, hvordan er den. En jæger gik at jæge, en jæger gik at jæge, en jæger gik at jæge, ud i den grønne skov. Der. Hvad står der? Er du med? Er du med på jord? Er du med på jord? Er du med på olie? Er du med på jord? Er du med på jord? Er du med på olie? En jæger gik at jæge, ud i den grønne skov. Hvorfor tror du altid, vi synger den her jægersang, når Olfar er på besøg? Jo, fordi så drikker vi snaps. Så drikker vi snaps. Jamen, det er også fordi, at Olfar, han er en gammel jægermester. Ja. Ved du ikke nok det? Jo. Det er derfor. Og hvem har lært dig den? Det er Olfar. Det er Olfar, ja. Det er ham der, og det er også Olfar, der er der, der er alle de andre. Ja. Ikke? Nå. Og så da far rejste hjem, hvad lavede de så over i København? For så gik du og mor rundt og nussede rundt alene derovre, ikke? Jo, så var vi ude på klinikken og hen i lille nyfødte fætter. Nå, tak, det var spændende. Og så var det hjemme hos Bodil. Så var det hjemme hos Bodil, og så var det en dejlig efterårsferie. Ja. Nå, og du har været glad for det? Ja. Nå, og nu er vi hjemme i Odense igen, og det er du heller ikke ked af. Nej. Det er jo godt.